Hej vejr! Så er det tid til din juni måned video. Og den her video, det er en generel læsning. Og for at få beskeder kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, den er til vædderen, sol, måne og ascendant. Se eventuelt din ascendant og månetegn, fordi i nogle måneder, så vil de videoer altså resonere bedre på dig. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang. Fordi jeg har selvfølgelig trukket nogle kort på, hvordan din juni måned den bliver. Og det er jo spændende, ligesom det altid er. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er tre stave, og tre stave handler om at være fokuseret og målrettet. Så der er ingen tvivl om, hvad det er, som du kæmper med, og hvilken retning, hvilken retning du vil gå. Du er målsat, du har sat dit blik mod noget herude i det fjerne, og nu styrer du altså din lille tryllestav hen mod det, så du går altså målsat efter noget. For nogle mennesker, der vil det handle om en livsstilsændring, et stort jobskifte. Og når jeg siger stort jobskifte, så handler det simpelthen om at skifte til en anden, et anden form for arbejde, end det, som du har lavet tidligere. Altså noget helt andet. Det kan også være, at du har lagt cigaretterne på hylden, og at det er det, du går målsat efter. Men det korte og det lange er i hvert fald, at du har sat øjnene på et mål, og nu går du efter det. For nogle mennesker kan det handle om kærlighed, at det simpelthen er kærligheden, du er gået all in efter. Der er mange variationer, for I er helt forskellige derude, og det er jo en generel læsning. Det næste kort, du har fået, det er solen. Helt klart et af mine yndlingskort. Vi har de tre generationer af kvinder her. Moren, som er højgravid, mormoren, og så har vi datteren her, der danser i en cirkel. Og de er glade og i harmoni, så der er ingen tvivl om, at hvad end du har sat dit mål for her i juni måned, så kommer du til at komme i mål med det. Og det giver dig altså noget lykke. Det giver dig en lykkefølelse, og det giver dig noget harmoni og noget glæde i dit liv. Solen varmer dig, og du kommer til at udvikle dig enormt meget som menneske. Men du skal altså være lidt opmærksom på de fristelser, der kommer, fordi du har fået djævlen. Og djævlen, han kommer altså og lokker. Du kan se, vi har drengen, han bliver lokket med penge, og vi har pigen, hun bliver lokket med is. Og vi har dyrene hernede, som gør alt, hvad de kan for at advare deres mennesker om, at pas lige på ham der, for han er farlig. Så der kommer altså noget uventet ind i dit liv i juni måned. Noget du godt kan forudse, fordi der kommer altså nogen og advarer dig. Så lyt lige lidt ekstra til din kollega, lyt lige lidt ekstra til din søn eller datter, eller din mor eller far, eller hvor du befinder dig henne i livets cirkel. For der er altså nogen, der kommer og advarer dig, fordi vi har kattene hernede, som tydeligvis advarer deres ejere. Så lyt til de mennesker, du har omkring dig, fordi der er altså nogen, der vil give dig en advarsel omkring den her djævle, som kommer. Fordi ellers så bliver du altså taget med vind, for han vil gøre, hvad han kan for, at du ikke opnår det her. Når det så er sagt, så har du fået det næste kort. Jamen, du har fået sådan nogle smukke kort. The Empress. Og The Empress... Hun er enormt klog, og hun er enormt stærk, og hun er viljestærk. Hun er den her morrolle, som er dygtig til at give alle kærlighed. Hun er god til at bevare hendes eget selvværd og selvrespekt, og hun er...
Hun er god til at nære for andre mennesker. En typisk morrolle eller sygeplejerske er hun. Hvad hedder det? Hun er en, der bliver beundret af andre mennesker. Så der er helt sikkert det, som du har sat dit mål for her i juni måned, som du kommer til at sejre med. Og som kommer til at give dig harmoni og glæde i dit liv. Det kommer du helt klart i mål med, og det vil altså gøre, at folk omkring dig, de vil beundre dig for det her stykke arbejde, som du har gjort. Men du har også knoklet for det, og det har været svært, for der har været rigtig mange fristelser. Der har været rigtig mange muligheder for at falde i, men du har altså holdt modet højt, og haft ja-hatten på, til trods for, at der har været svære tider. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det handler om at se tingene fra et andet perspektiv. Så når det er sådan, at vi har djævlen, der kommer ind fra højre, og med alle de her fristelser, særligt hvis det er sådan, at man er på slankekur, eller ved at kvitte cigaretterne, Så handler det nogle gange om at åbne nye døre og gøre nogle andre ting, end det, man har været vant til førhen. Så se tingene fra et andet perspektiv. Se dig selv i et andet perspektiv, og så få lukket nogle af de her døre og få åbnet nogle andre. Så du kan starte på den her frisk. Fordi jeg har selvfølgelig også trukket et godt råd på det her kort, og der har du fået awareness. Så endnu en gang handler det bare om, at du skal være opmærksom på, hvad der foregår ude i periferien. Fordi der er altså nogen eller noget, der vil friste dig til at frarøve dig den her glæde. Men hvis du bevarer et fint overblik og er positiv, så kommer det altså til at gå helt uden problemer. Det næste kort, jeg har trukket, det er jo den her famøse krystal, og du har fået gul jaspis, og det handler om kontrolproblemer. Brug din gudgivende styrke og kraft i stedet for at frygte, at andre måske prøver på at kontrollere dig. Måske i virkeligheden det, som djævlen står for her. Men jeg lægger kortet op til dig, fordi det skal du selvfølgelig have. Kære vædder, tusind tak, fordi at du fulgte med. Tak for alle dine søde kommentarer. Jeg bliver så glad for hver eneste af dem, også selvom jeg ikke altid får svaret på dem. Men du kan være sikker på, at jeg får dem læst. Ha' nu en fantastisk juni måned. Og jeg glæder mig så meget til at se dig i juli. Kryds fingre for mig den 28. juni, for der går jeg nemlig op til eksamen sammen med mine studiekammerater. Så I må endelig gerne sende mig en positiv tanke. Så det takker jeg også lige for på forhånd. Og ellers, fantastisk juni måned. Vi ses i juli. Hej!